velkommen til den her short video. Jeg har fået sådan en Brain Blasters julekalender, og så har jeg fået lov til at åbne den nu. Så jeg har fået den her ud af det, og det skulle være en virkelig sur julekalender. Jeg har hørt fra min veninde, at det her bolsje skulle være rigtig surt. Det dufter godt. Ja, det dufter godt. Der. Okay, så ligner sådan lidt et mintbolsje, men det prøver jeg bare. Det er surt. Det er virkelig godt. Men det er surt. Shit. Tak fordi I så med. Hej hej.